finurligheder, de kommer snigende på deres lette versefødder. Så jeg føler, at jeg skal kaste op. Min egen formål, den vemmer mig. Elegant så jonglerer I. Og forførende sætninger, de daler ned over mig. Det vokser i svælget. Syder og sviger i gabet. Digte gør mig bange. Mangfoldige, maskuline metaforer og sensuelle synonymer stimulerer mine sibrende sanser. Men min egen poesi er så håbløs og kun udsprunget af subtil kedsomhed. Jeg behersker ikke sproget. Sproget hersker over mig. Jeg overgiver mig til disse fantastiske digtere, der kaster deres genialiteter fra mig, så jeg snubler over ordene og bliver viklet ind i deres forviklinger. Jeg underkaster mig gladeligt og giver mig hen i ordets magt. Undskyld, men jeres digte, de gør mig så bange. De kommer som fugle flyvende i flok, hvis de er mange nok. Og digteren, hvis ord binder mig på hænder og fødder, hans lange, sorte negle efterlader røde mærker på min krop. Han borer sig op i mig med sine bastante strofer. Han tager mig med min vilje, hårdt og brutalt. Han fylder mig ud indenfra, så det føles som skal jeg sprænges. Lyrikken, den gør mig så liderlig. Og kun under vægten af disse sandheder kan jeg forløses og løftes op af poesiens vinger. Jeg er poesiens billige tøs, og jeg erkender i den efterfølgende dødelige stilhed, at jeg er ikke nogen digter. Jeg er blot en stor skrydende, joint nydende, intet ydende, manipulerende, krakelerende, talentløs tom teoretiker i et poetisk lavvande.